Hej, jeg hedder Camilla Sløk. Jeg har skrevet en artikel til det seneste nummer af Kirken i dag, som handler om arbejdsmiljø og ledelse. Jeg har skrevet om, hvordan menighedsråd og præster og kirkelige medarbejdere forstår ledelse forskelligt. Og det har jeg gjort for at kunne skabe en debat om, hvilke værdier og logikker man har omkring, hvad ledelse og god ledelse er. En indgangsvinkel til forskelligheden mellem menighedsråd og præster og kirkelige medarbejdere, det er at se på, hvordan man forstår begrebet lighed. For præster er lighed forbundet med den teologiske værdi, det almindelige præstedømme, at vi alle er lige som døbte, og vi er lige for Gud. Og præsten er en særlig fagperson, som jo har et embede, som skal forvalte sakramenterne. Menighedsrådet er forbundet med en demokratisk logik, hvor alle er lighed i forhold til stemmeret, og formanden bliver valgt til at varetage nogle bestemte opgaver og har nogle forpligtelser i forbindelse med det. Mens for de kirkelige medarbejdere er de ansat i et bureaukratisk system, og jeg mener bureaukratisk positiv, for bureaukrati er forbundet med regler og rettigheder, med overenskomster og med synlighed i forhold til f.eks. arbejdstider og løn. Så de tre forskellige former for logikker omkring lighed er jo meget forskellige. Min opfordring er, at man tager de forskellige opfattelser af lighed og ledelse og diskuterer dem for at forstå hinandens synspunkt. God fornøjelse.